til denne kamp, som madrilenerne regner for en walk-over, noget der simpelthen bare skal overstås. Det er bare et spørgsmål om, hvor stor sejren bliver, siger de mennesker, vi ser på billederne her. Vi har ikke snakket med dem alle sammen, vil de sige, som har fyldt lå hele vejen rundt. Spørgsmålet er, hvad spillerne har inde i hovedet, for det er klart, når man vinder 3-2 på udebanen mod dansk hold, så vil de hvide spillere, der kommer på banen her, måske undervurdere OB'erne. Det kunne være en mulighed for OB'erne til at overraske. Og dem fik vi altså på banen her på en helligdag. Det er noget, vi kunne kalde grundlovsdag her i Madrid, der har været lukket overalt. Og det betyder, at det er en mere familiepræget dag på stadion, end det normalt er, når Real Madrid spiller kampe. Som regel meget sent på aftenen. Helt i vidt. Ny kaptajn. Han har været det før, men for første gang i denne sæson, Emilio Butragueño, som vi kender, og som Lars Høgh specielt kender. Han har stået over for ham nogle gange. Blandt andet stod han over for ham, da, ja nu gør han det også her som anfører, da Spanien vandt med 5-1 i Mexico i 1986, den legendariske kamp. Maritkampen, hvor Butragueño lavede 4 af målene. Kampens dommer, Staforgia fra Italien, og altså Lars Høgh, som har spillet 23 Europacup-kampe. Det er alt, hvad OB har spillet. Butragueño har spillet 3 gange så mange som Lars Høgh. Her har vi Real Madrids hold, og det er uden Hierro og Zamorano, der begge er i karantæne. Det er ny målmand Canizares i stedet for Buyo. Nando spiller med nummer 6 i midterforsvaret i stedet for Sanchez. Han er indkaldt som soldat. Butragueño på toppen i stedet for Zamorano. Og så vi også lige, at Alfonso er kommet med. Han spiller i stedet for den langtidsskadede Michel. Og altså Michael Laudrup med nummer 10 hos Real Madrid. Et stærkt hold og en meget, meget bred trup, de har til vel 24 spillere, der er nogenlunde lige stærke, har madrilenernes træner, argentinske Jorge Valdano. Her har vi OB's hold, og en, synes jeg, regulær overraskelse, det er ud fra nummer 9, Ulrik Petersen, der spiller i stedet for den løbestærke Morten Bisgaard. Han sidder på bænken med en lille lysken forstrækning. Ellers kan jeg fortælle, at Carsten Detlefsen med nummer 8 og Jens Milvang med nummer 7 vender tilbage i forhold til opgøret for 14 dage siden. De var begge i karantæne, og det er en klar forstærkning af det fynske hold. Et hold, som har et meget stærkt løbepensum og er fysisk helt på toppen i hvert fald. OB'erne, spørgsmål er, hvor meget det rækker til her. 2 ligger der helt i front hos OB'erne, nemlig nummer 10 Alfons Charmi, nummer 11 Jes Torup, men ellers så skal vi altså vente et aggressivt fynsk hold. Det er i hvert fald det, Kim Brink har lagt op til, og det er hans eneste mulighed. Jamen altså, Kim Brink har helt klart sagt, jeg er ligeglad med at tæve 3-0 eller 4-0, men vi skal i hvert fald forsøge at vinde den her kamp stort nok til at gå videre. Hvilket altså betyder, at han vil risikere lidt også, og jeg synes, det er fornuftigt. Og kendsgerningen er, at intet dansk klubhold på noget tidspunkt har vundet over et spansk i en af de europæiske turneringer på spansk grund. AGF har været tættest på. De spillede 0-0 i Barcelona i 1988 i UEFA Cup-turneringen. Her er vi altså på slutningen af 1994. Real Madrid helt i hvidt, angribende fra højre mod venstre, og med nummer 9 Amavisca. Michael Laudrup med nummer 10, og igen Amavisca. Første forsøg, og 34 sekunder spillet. Amavisca, der scorede det ene af de 3 mål mod Fynboerne for 14 dage siden. Han har et forrygende venstreben og en meget driblestærk José Emilio Amavisca. 7 mål har han lavet i den spanske liga. Og bag de 2 frontløber, som jeg nævnte hos OB, der ligger med nummer 9 Ulrik Petersen og skal støde med frem. Så nummer 6, det er Carsten Hemmingsen. Som madrilensk kontra bygget op omkring den meget teknisk stærke fodermester. Nu havde han godt nok en kiksaflevering her, argentinske Redondo. Han spiller med nummer 5. Ja, så er det vigtigt, at Sten Nedergaard og Michael Schönberg i dag bruger pladsen, der vil komme ud på flankerne til at støde med frem og støtte angriberne. Der vil blive masser af plads med så bred en bane. Luis Enrique med nummer 3. Han var på tale til at skulle spille den højre midtbane på, det skal kaldes diamantformationen hos Real Madrid.
efter at veteranen Michel blev langtidsskadet med et overrevet korsbånd i lørdags. Og det er blevet nummer 8 Alfonso, der ikke har spillet en hel kamp i 11 måneder på grund af diverse skader, som altså nu har fået den mulighed. Sådan som jeg umiddelbart ser opstillingen i øjeblikket, så er det Martin Vasquez, der ligger på højre kanten, og Alfonso mere inde på midten. Sammen med nummer 7, Butragueño. Men bevægelige er de meget i deres midtbane spillemønster, med Michael Laudrup som den offensive i formationen. Og så ellers en Martin Vasquez, der sådan er mere bevægelig rundt i systemet, i løbemønstret. Det er Michael Schönberg. Og så kommer den nye målmand, Canizares. Han er også en landsholdsreserve fra Zubizarreta, og har blandt andet været det kan vi vist godt huske, da vi spillede i Sevilla sidste år. Zubizarreta blev udvist, og han har også været det i en enkelt kamp under VM-slutrunden i USA. Men ellers har det været Bujo, der har stået. Canizares har kun stået imod Moskva i UEFA Cup-turneringen tidligere i denne sæson, og så altså her ingen ligakampe. Nu får han igen muligheden. Luis Henrik i kamp med Sten Nedergaard. Ramaviska kommer derud. Og Schönberg giver første hjørnespark til Real Madrid, der har spillet 3,5 minut. Charmi. Og jeg synes, det er tydeligt allerede de første minutter, hvor langt fremme på banen OB er trukket for Europa-bold, der generer Real Madrids opspil. Det igen selvfølgelig gør, at da forsvarerne jo følger med frem, at der bliver utrolig meget plads i ryggen på OB's forsvar. Her en dejlig aflevering. Og god åbning på venstrekanten. Charmi og Jes forsøger at løbe formation ind på midten, eller i position. Men det er godt madrilensk midterforsvar bygget op omkring nummer 4 Alcorta, landsholdsspilleren, og nummer 6 Nando. Han spiller sin første kamp i øvrigt i denne sæson. Nando. Johnny Hansen. Tilbage til Michael Hemmingsen. Carsten Detlefsen. Og med nummer 7, Jens Milvang, som altså ikke var med i det første opgør på grund af karantæne. Og Laudrup. Og som i det første møde for 14 dage siden mellem de to klubber, så er det altså OB's Carsten Hemmingsen over for Real Madrids Michael Laudrup. Luis Henrik. Ramaviska. Og igen så vi et eksempel på hans forrygende driblekunst, og hvad er det inde på midten? Butragueño. Ja, de er lykkelige i OB's forsvar for Butragueño her. Lige fortøvet lidt, fumlet lidt faktisk med bolden. Så tæt under mål. Men vi så, hvor farlig endnu en gang, at vi skal er til at bringe chancer på venstrekanten med sine eventyrlige driblinger. Der har han afdriblet Sten Nedergaard, og der tøver Butragueño. Det er Schönberg, der kommer ned og får blokeret. Og det er et frisk forsøg fra godt og vel 2/3 ude på banen fra nummer 9 her, Ulrik Petersen. Laudrup, Ramaviska, Luis Henrik. Og det var Nando der kom frem. Og så er det Laudrup, og Laudrup alene med Lars Høgh. 4 OB på jagt.
Butakenjo, og den fortsætter. Alfonso på højre kanten, og stor chance til Michael Laudrup. Ja, det sker netop, fordi OB'erne er utrolig offensive, også i deres forsvarsarbejde. Han får en gratis chance for løbet. Men han får læst det meget godt, Lars Høgh. Men han venter længe nok. Nemlig. Og først der går han ned, da Michael afslutter. Godt set og rutineret målmandsspil af Lars Høgh. Men igen et boldtab, og Real Madrid er lynhurtigt op i den anden ende og har en chance. Det lever de altså meget på, at modstanderne laver en fejl. Ulrik Petersen. Og Michael Laudrup har altså endnu ikke scoret i ligaen for Real Madrid, efter han kom til klubben i sommer fra Barcelona. Til gengæld har han scoret 2 gange i UEFA Cup-turneringen, nemlig mod Sporting Lissabon, da det knev allermest, og øvrigt på hovedstød. Og så altså i sidste minut sejrsmålet på Odense Stadion for 14 dage siden. Der er han igen. Camavinga, Luis Enrique, og så ligger Alfonso og Butakenjo inden foran Lars Høgh. Spillet 8 minutter. Og fortsat som det startede 0-0. Og jeg synes, det er en højre side hos OB, der har mange problemer. Man kan vel godt sige, Preben, at selvom Sten Nedergaard nu spillede en brandkamp, synes jeg, i det første møde, så var der også problemer i OB's højre side ved et par scoringerne. For eksempel bagom Johnny Hansen blev bolden spillet i nogle af situationerne på Odense Stadion i det første opgør. Og vi kan også lægge mærke til Sten Nedergaard. Han ligger rimelig langt fremme og ikke på linje med de andre forsvarsspillere. Derfor bliver Johnny Hansen nødt til at rykke ud hele tiden ud i højre siden, og der står han alene mod en Real Madrid-spiller, som regel er utroligt driblestærk. Og vi har set et par gange, hvordan de kommer forbi ned til baglinjen. Schönberg. Jens Melvang. Ulrik Petersen. Johnny Hansen. Og de får svært ved at komme af med den. De har lagt sig rigtigt nu. Stillet sig rigtigt. Madrilenerne. Og der kan de så erobre og slå en kontra. Bag Michael Hemmingsen på Butakenjo. Carsten Detlefsen og ude på venstrekanten. Schönberg, der kalder på den. Det bliver et sted Jens Melvang. Butakenjo. Sten Nedergaard. Og det er en alvorlig sag for Charmy at skulle arbejde med sådan bold der. I billedet 31-årige Butakenjo, som på et tidspunkt faktisk var afskrevet i Real Madrids bruttotrup, men nu altså er kommet tilbage, og så sandelig over det hatten, og så blev anfører, den normale anfører. Michel blev altså langtidsskadet. Michel, der havde overtaget anførerhvervet efter Sanchez, som altså er indkaldt til militæret. Men hvad med det? Og Johnny Hansen, den lige ud til Alfonso, og set reagerer Lars Høgh i kassen. Han bliver altså bedre og bedre, Lars Høgh, jo mere der er på spil. Vi så det i Kaiserslautern, og nu så vi det altså også her i forsøget fra RF Kikke. Og hele den situation opstår altså, fordi Jens Melvang ikke er konsekvent nok ude i OB's venstre side. Real Madrid-spillerne får lov til at slå en 1-2, og så kommer de til baglinjen. Der skal mere konsekvens i så vigtige kampe. Ned i taklingen, følge den mand, man nu engang skal dække. Redondo. Luis Enrique. Og Sten Nedergaard. Godt skærmet af Sten Nedergaard.
Charmy over for Nando. Og så tror jeg, at det mange OB-spillere er i gang med at lære, eller i hvert fald så langsomt kan føle på kroppen, det er, at de her hvidblusede spillere, de er altså 20-30% bedre på hjemmebane. Luis Henrik på venstre kant. Martin Vasquez kommer med ham derude. Får den der. Udfordrer Carsten Hemmingsen. Martin Vasquez stadigvæk. Butaquinho. Og åbning på midten. Markeres for offside på Amavisca. Men det går hurtigt. Kombinationsspillet fra Real Madrid. Ja, og synes jeg, fordi OB'erne altså ikke er tæt nok på deres modstandere. De har tid til at stoppe, se op og spille de her farlige 1-2, som de altså er enormt dygtige til. Carsten Detlefsen, der fik en enkelt landskamp i 1994, nemlig årets første mod England på Wembley, så blev han skadet og har ikke været inde i billedet siden. Nu skal han til at komme hjem, for nu slår Real Madrid en kontra. Michael Laudrup. Amavisca. Johnny Hansen kommer derud. Martin Vasquez. Butaquinho. Og godt spil mellem Carsten Hemmingsen, Ulrik Petersen og der Jes Torup, men så viser den og tilbage i Real Madrids fødder. Kigge over for Schönberg. Redondo. Luis Henrik. Laudrup over. Og Ulrik Petersen. Muligheden for en OB-kontra. Charmy udfordrer Alcorta. Han er meget teknisk stærk, Alcorta. Ja, det OB har brug for nu, det er at få en chance eller en god afslutning, så man trods alt tvinger Madrid-spillerne til at være lidt opmærksom bagud. I øjeblikket har de for meget. Ja, Amavisca. Stadigvæk Amavisca. Han skal vinde for op. Martin Vasquez kommer til. Det er for let spil fremad. OB's bænk har vi et billede af her. Ingen træner, hverken Kim Brink eller Viggo Jensen. De står nemlig op ved siden af buret. Som altid meget, meget engageret. Kigge. Laudrup. Og så kommer Alfonso der. Og Lars Høgh i sin kamp nummer 610 for OB. Johnny Hansen, Ulrik Petersen. Et tog mellem, forsøg i hvert fald mellem Luis Henrik og Amavisca. Butaquinho. Smart spil til Amavisca.
Og godt kommet med ned af Carsten Detlefsen. Han er lige ved at blive fanget af et godt træk fra Amaviska. Men går med ham i stedet for at gå på finten. Aflevering fra Butragueño, så kommer Detlefsen ind i billedet. Godt træk, han tager der, Amaviska. Og Detlefsen går med ham. Gjort vinklen meget, meget lille. Den Nedergaard, han har masser af plads på højre kanten. Den Nedergaard, men de skal ikke søge væk fra ham. Der må nogen ud og assistere ham. Det gør Charmy der, men Nando hængende på ryggen. Alphonse Charmy. Den Nedergaard. Og i luftrummet er han meget, meget, meget stærk. Canizares, som er kommet til Real Madrid fra Celta før denne sæson, men altså har haft svært ved overhovedet at få lov at stå mellem stængerne. Og her så vi også god bevægelse fra Charmy. Får bolden, og så holder han på den til kammeraterne kommer med op, og så kan man lave noget. Jeg synes, der har været for lidt bevægelse i OB's spil. Spillerne står meget og kigger, i stedet for at flytte sig. Og der er jo plads at løbe på. Der er meget. Her har vi Kim Brink og Viggo Jensen, som vi faktisk kender dem. To af dem, der har været med til at indføre stepdansen for danske fodboldtrænere. Men vi skal komme igen bag om Johnny Hansen. Butragueño trækker mod for nærmeste støjbød der. Schönberg. Og de har store overlevelsesproblemer, som man kunne have frygtet det her i begyndelsen. De første 19 minutter fynboerne. Men det er egentlig også typisk, at når man spiller på udebane, om modstander så hedder Real Madrid, eller hvad de nu hedder, så har man altid problemer i de første kvarter 20 minutter. Det siger man i hvert fald altid. Vi skal lige klare os igennem de første kvarter 20 minutter, så er vi med i kampen på udebane. Sådan er det som regel, og sådan har det været her også. Så der er der håb for, at OB langsomt kan arbejde sig ind i kampen. Vi skal lige klare sig igennem de første 90 minutter. Godt forsøg, det er kanonbrag fra Carsten Hemmingsen. Han har lavet nogle utrolige mål på nogle helt vanvittige situationer. Træværket, er det ikke nok, at smiler, det skulle have været til et opstrakte arm i stedet for kun i hovedhøjde. Fantastisk forsøg efter 20 minutter fra Hemmingsen. Han slår til den uden at tøve. Og det kunne have været ganske pudsigt at se den indenfor i stedet for på rammen. For forløbets skyld. Smart spil fra Butragueño til en Alfonso i offside-position. Men det må give bøde på tanden i hvert fald fra OB'ernes side. Helt givet. Ja, så fik Real Madrid lige pludselig noget at tænke på. Så vi efterlyste i starten, hvis OB kunne komme op og få afsluttet. God afslutning, en chance måske. Det ville tvinge dem til at koncentrere sig lidt om det bagud også. Sjovt nok, 20 minutter gik der. Første skud. Detlefsen. Johnny Hansen. Og så kommer derover Schönberg. Charmy trækker i fri position inde på midten bagom Nando. Og langt indkast fra Michael Schönberg. Venter lidt på, at Johnny Hansen skal komme med frem. Så kommer det her ned til billedet. Michael Schönberg her.
Schönberg igen. Der kommer Johnny Hansen. Offside, der markerer på Charmy, men igen en afslutning fra fynboerne, og det er vigtigt, at de får holdt det deroppe og eventuelt kan komme de der 8-10-12 meter længere frem på banen. Og jo mere der sker af den her slags, og jo mindre Real Madrid får ud af deres meget væren på bolden, ja, jo mere vil der lægges op til mishags ytringer fra tilskuerne. Ingen tvivl om det. De betragter det her som en ganske nem affære, og derfor så kræver de altså noget af de hvidklædte. Der er markeret for offside. Ja, der er en ting, dommeren er vant til, så er det pibekoncert. En italiener kan ikke rystes af de her små tilskuertal. For altså en 50-60.000 på Bernabeu denne tirsdag sidst på eftermiddagen. Valdano, Real Madrids træner, der tidligere har været spiller i klubben og blandt andet været med til at vinde UEFA-cupen i 85. Og så i øvrigt VM for Argentina i 86. Martin Vázquez. Laudrup. Overfor Jens Milvang. Martin Vázquez igen. Og indenom kommer han med offside. Ja, den er hårfin. Jeg tror, den er rigtig, men den er hårfin. Jeg ser om kameravinklen her afslører noget. Det kunne godt se ud, som om den var i overensstemmelse med fodboldreglementet. Hemmingsen. Jes Torup. Schönberg, han slår godt fra venstre siden, Schönberg. Bedre end det der i hvert fald, han skal bagom kigge. Jes Torup. Ja, hvorfor ikke? Han får et frispark, Jes Torup. Og det er også et frisk initiativ, han er inde og udfordrer Real Madrids midterforsvar med det der lange træk, den lange dribletur, han vil forsøge sig der inde mellem dem. Og bliver så hægtet af Alcorta. Og der er jo altså en Carsten Hemmingsen og en Michael Schönberg, som begge to har et formidabelt drøn. Ja, vi vil få sådan en rigtig fodboldkamp, hvis OB kunne komme foran 1-0. Og det ser ud til at blive Hemmingsen. Johnny Hansen står til venstre i billedet. Det bliver Johnny Hansen. Hemmingsen tog ellers et gevaldigt tilløb. Men offside inde på midten, inden omkring. Eller bag faktisk Real Madrids forsvarsmur. 25 minutter, næsten 26 spillet af første halvleg og 0-0. Martin Vázquez overfor Ulrik Petersen. Redondo. Nando. Luis Enrique. Butaqueño. Amavisca. Butaqueño igen. Og Charmy sendt på udfordring. Og han skubber. Ja, det skal han også. Han skal bruge sin krop. Han er på udebane. Han bliver nødt til at forsøge. Han ligger meget isoleret deroppe.
Rikke, der kommer bag om Schönberg. Til gengæld bliver den svær at slå ind for ham. Og indkastet bliver fyldt. Laudrup. Puchaqueño. Redondo. Luis Enrique Redondo. Luis Enrique. Kamaviska. Puchaqueño. Og et godt forsvarsspil. De er begyndt at stå bedre dernede. De kommer også hurtigere ud på boldholderen. OB'erne. Charmi, det er fikst. Over fra Nando. Men han har desværre ikke rigtig nogen med sig, Charmi. Til at række en hjælpende hånd. Han arbejder godt ude i feltet, Lars Høgh, hele tiden. En situation, vi så med de blå øjne her i hvert fald, mens I så gentagelsen af Charmis hands. Nedergaard. Redondo og Amaviska. De arbejder for sagen. OB'erne skal love for. Redondo. Så har de altså en mulighed med lidt mere præcision i afleveringerne, når de skal spille kontraspil. Laudrup og siger lige farvel til Ulrik Petersen. Problemet for OB'erne er selvfølgelig, når de bliver ved med at skal holde holdet kort, altså man skal bevæge de tre dele af holdet frem og tilbage hele tiden. Altså så når man er helt nede i bunden i forsvaret, så er der langt op i den anden ende. Det kræver nogle kræfter at stille om fra forsvar til angreb. Men de prøver på at gøre det meget fint, Real Madrid. Lidt løs, synes jeg, indimellem. Og så begynder de at spille mere igennem midten, som er godt for OB, for der står de godt. OB frispark med 14 minutter tilbage af første halvleg. Og begået af Nando. Og nu sparker han Hemmingsen. Tror du ikke det? Jo, jeg synes, det ser sådan ud i hvert fald. Han tager Schönberg med ind som en venstrebens trussel. Hemmingsen altså øverst i billedet. Et stykke blandet mur. Og der er langt derind, Carsten Hemmingsen. Og den slipper de godt ud af derovre
venstrekanten. Detlefsen. Og Charmy klart offside. Trukket af blandt andre af Maviska. Igen Laudrup. Og så der afleveringen til Alfonso. Inde på midten ligger Butterginho. Han kommer der. Og fantastisk redning af Lars Høgh. Det er utroligt reageret. Fordi han har smidt vægten over på det andet ben, Lars Høgh. Og når alligevel ned og reagerer med venstre benet. Lad os få den en gang til her, producer. Den kommer der. Svær aflevering til Butterginho. Prøv at se, Lars Høgh er gået til højre og når ned. Utroligt godt. Noget ned af OB-målmanden. Butterginho igen. Og Schönberg giver hjørnesparket over i venstresiden. Først den Nedergaard sender Charmy alene i verden nærmest. Over fra Alcorta, Charmy, og den er taget med begge hænder, men Charmy har lavet frispark inden ifølge dommer Staffordja. Offside på Maviska. Og det der sker nu, det er også sådan lidt frustrationer, både tilskuermæssigt og spillermæssigt, at nu begynder man at brokse over en hel masse kendelser hos madvalenerne, fordi det endnu ikke er lykkedes dem at få hul på bølgen. Her hvor der resterer 11 minutter af første halvleg, altså 0-0 på Bernabeu mellem Real Madrid helt i hvidt og OB'erne. Luis Henrik, der fører bolden lidt tilbage over mod Kike. Laudrup ligger ud, eller slår Martin Vazquez ud på højre kanten. Laudrup der. Den Nedergaard. Johnny Hansen. Michael Hemmingsen. Ulrik Petersen. Og det er Kike, de er ude efter OB'erne. Kike, som der var meget diskussion om før denne kamp. Skulle han spille, eller skulle han ikke spille? Mens Ulrik Petersen ligger her, fik Kike en advarsel, og nu er det i hvert fald med garanti sikkert, at han har 2 i alt. Man mente, at han fik sin advarsel nummer 2. Vi mente det også i den første kamp i Odense, men det viste sig, at han ikke tidligere i UEFA Cup-turneringen havde fået nogle advarsler. Nummer 2, Kike. Men det var pressemeddelelserne fra de fynske arrangører, der sagde, at Kike her havde en advarsel i forvejen. Det har han altså ikke, men nu fik han en her. Og det er Ulrik Petersen, der ligger på borgen. Lad os prøve at se situationen igen. Der kommer han med en stempling, klar stempling fra Kike. Og kampens første advarsel i øvrigt.
Lige lovligt igen langt udefra. Nu skal der altså sparkes. Og Ulrik på banen igen. Han må løbe tilbage, Butaquinho, ganske enkelt for at komme ud af offside-fælden og få den neutraliseret på det nærmeste. Michael Laudrup. Butaquinho, og så kommer Ulrik Petersen og får presset ham. Laudrup igen. Han har Amaviska på venstrekanten. Laudrup, og trækket bliver for langt for ham. Og igen, det takler de altså ganske udmærket i øjeblikket i hvert fald, Fynboerne. Ulrik Petersen. Ja, her er problemet altså, at de to OB-angriber trækker ind mod midten, begge to, i stedet for at blive ude, så man kan åbne spillet. Og Ulrik Petersen får på den måde ingen plads til at lægge en aflevering eller til at gå selv. Nedergaard Charmy, og Charmy gør sig lidt bred igen. Mangler 6,5 minutter af første halvleg. Butaquinho. Laudrup. Og sender Amaviska bag om Johnny Hansen. Butaquinho hopper over Martin Vasquez. Og så kommer Kike. Men ikke så effektfuldt for Real Madrid, når de er inde omkring feltet. Og godt set af Lars Høgh. Det er altså de afleveringer, vi har set Michael lave masser af gange. Ind bag om den højre forsvarsspiller, den højre markeringsspiller dernede, og altså i det her tilfælde, som det også var for 14 dage siden, ind bag om Johnny Hansen. Det er også fordi Michael Laudrup ikke har en mand på nakken, når han slår de afleveringer. Det ved OB'erne selvfølgelig, at han kan, så derfor skal de op til ham, når han får bolden, så han ikke får tid og plads til at slå de afleveringer. Jeg troede faktisk også, det var meningen, at Carsten Hemmingsen skulle ligge rimelig tættere på ham. Nu gør han det altså der i situationen. Luis Henrik. Fremad, vi skal få frispark i kamp med Michael Hemmingsen. Det sjove ved det er faktisk, mens Lars Høgh dirigerer her, de har ikke en egentlig bomber på dødboldsituationerne, som der i øjeblikket i hvert fald Real Madrid. Så det bliver noget chatteri, og det bliver altså til Martin Vasquez. Det er godt slået af Martin Vasquez. Men igen Lars Høgh, som venter og ser situationen udvikle sig, inden han overhovedet begynder på noget som helst. Og ikke nogen nem bold, den tager jorden lige inden den når ind til Lars. Martin Vasquez igen. Det er Carsten Hemmingsen deroppe. Redondo. Laudrup. Stadigvæk Laudrup. Amaviska går igen ind bag ham. Sten Nedergaard indgang. Amaviska er kommet tilbage i en situation, hvor han faktisk er overspillet Sten Nedergaard. Nyt hjørnespark til spanierne. Nando, der var i luften.
Alcorta slår Nando med nummer 4, og der ligger Alcorta. Og klar frispark af Michael Hemmingsen på Alfonso. Nummer 8 her hos Real Madrid, der er opdraget i Castilla, som er lærlingeklubben i Real Madrid. Der var Flemming Poulsen, der også spillede i sin tid. Luis Enrique. Og det er argentinske fødder fra Redondo, der skal sparke frisparket der. Otaqueño, men Martin Vázquez og Kike. Laudrup. Redondo. Og vi har taget hul på første halvlejs sidste minut. Luis Enrique over for Johnny Hansen. Og så smækker han venstrebenet, men i en meget presset situation. Den lever dog endnu for madrilenerne. Schönberg kommer gudskelov på tværs. Laudrup. Og det er Laudrup igen, og en klart frispark begået af Carsten Detlefsen, som får en advarsel på frisparket på Michael Laudrup. Og mens vi gør klar til det frispark på Eben, men første halvleg der er ved at hjælpe ud, uden scoringer, forløb i hvert fald altså 0-0. Ja, jeg vil sige, at lidt held og en god, fantastisk god Lars Høgh har reddet OB lidt. Jeg synes, at forsvarsmæssigt gør de deres bedste, men en gang imellem glipper det, og det har de altså gjort flere gange i første halvleg, så har Real Madrid store chancer. Fremad er det ikke blevet til så meget. Et enkelt langskud, som havde fortjent en bedre skæbne, men trods alt for lidt, hvis man ser på, at man skal vinde 2-0. Men de gør, hvad de kan. De kæmper, og de løber, og det er en stor opgave, en svær opgave for dem. Så har vi altså set en Michael Laudrup i nøjagtigt det humør. Martin Vázquez forsøger sig i nøjagtigt det humør, som vi ser ham i oftest, når han spiller for Real Madrid. Med de afleveringer, der splitter forsvaret, er altså et bagom markeringsspillerne. Og så har de en meget hurtig mand, specielt i venstre siden i Amavisca, der har kunnet udnytte det. I hvert fald til at skabe chancer inden for en kasse. Og et lille minut, som vi kan se, det er der altså gået over siden Sten Nedergaard her i kampen Luis Enrique, og den har været ud over sidelinjen. Og slut på første halvleg. 0-0. Real Madrid helt i hvidt, og vi er i gang med den anden kamp i UEFA Cup-turneringens tredje runde mellem Real Madrid og OB. Og det var Schönberg, der var trukket med frem. Kike, som altså fik en advarsel i første halvleg. Nando igen. Laudrup, og tilsyneladende så har Carsten Hemmingsen altså her i pausen, det er Valdano, vi lige ser sætte sig her, træner for Real Madrid, så har Carsten Hemmingsen fået at vide, at han skal meget tættere på Michael Laudrup. Og det er han. Carsten Hemmingsen, det er charme, men den er svær, den trækker ud over sidelinjen afleveringen.
Men et stort efterår har det været for Real Madrid, så afgjort. De fører den spanske liga, og nu altså på vej, kan vi godt sige, mod kvartfinalerne i UEFA Cup-turneringen. De har virkelig medvind. Og så snakkes der om, hvis skyld det er. Der er en række nye tiltag, blandt andet nummer 5 Redondo og træner Valdano. Begge kommer fra Tenerife. Og så er der manden her, nummer 10, Mikel Laudrup, der kommer fra, som vi ved det, Barcelona. Barcelona, som har spillemæssige vanskeligheder offside. Store spillemæssige vanskeligheder i øjeblikket, både i turneringen og i Champions League. Og det har fået kritikken til at virvle rundt i Katalonien, hvor blandt andet udtaler Barcelonas hollandske spiller Ronald Koeman i dag til flere aviser, at årsagen til den spillemæssige krise i Barcelona er, at klubben solgte Mikel Laudrup. Xhami, eller bare lige at gøre det rigtigt, at Mikel Laudrup valgte at forlade Barcelona, da han ikke kunne blive enig med dem. Rent styringsmæssigt, spillemæssigt. Det var Milvang, der sender den aflevering ind til Jes Torup, Amaviska og Laudrup med Hemmingsen. Han kommer ubesværet elegant væk fra ham. Redondo. Laudrup igen. Nando tilbyder sig. Redondo til Kike. Og så opstår der en fejl i OB's forsvar. Det er Alfonso, der tøver. Og det bliver altså ikke straffet med et mål i denne omgang, men det bliver i hvert fald en lynhurtig kontra. Og de er over med det samme som slangen, og så kommer hurtigt Alfonso i kamp med Carsten Dentlevsen og Jørgen Spark til Real Madrid. Det er taget. Martin Vázquez, Butragueño. Og det er altså det her, der koster, at man hele tiden skal være opmærksom nede i forsvaret. Man har brug for alle mand, for de spiller godt i de små kombinationer af Real Madrid. Og så er der, som sagt, lang vej op i den anden ende, hvor OB er tvunget til at komme op, hvis de skal gøre sig forhåbninger om at komme videre. Og det må være målet. Målet i sig selv kan ikke være, at man sørger for ikke at tage for stort, for eksempel. Der må satses. 6-0 tabte OB altså for 4 år siden på denne bane. Og der lå de faktisk til nedrykning fra første division Fynboerne, og de havde 5-6 skadespillere. Men 2 af dem, der var med, var Lars Høgh og Sten Nedergaard. De er på plænen i aften også. Martin Vázquez forsøger sig. Luis Henrik, Amaviska, Laudrup over for Sten Nedergaard. Redondo, Luis Henrik, Laudrup, og det er godt set af Nedergaard. Milvang. Og så er der åbning på højrekanten, der kommer Nedergaard. Og dengang er de mange inde i feltet, og så falder afleveringen desværre ikke med luft nok under. Amaviska. Redondo. Laudrup. Alfonso Laudrup fortsæt, siger den italienske dommer. Laudrup. Xhami kommer derinde. Ja, det er en god aflevering, han slår Johnny Hansen.
Nando og Laudrup, de har jo spillet sammen i Barcelona, og det er en god aflevering, den der. Det er Alfonso, der er på spil på kanten. Johnny Hansen er derude, og han tøver igen Alfonso. Jeg synes, vi har set et par eksempler på, at han er simpelthen ikke i rigelig kamptræning, og altså også stående i kalenderen, at det er 11 måneder siden, han sidst har spillet en hel kamp. Han kommer igen der. Alfonso, og det ender med målspark. Men altså, han er tilbage igen og skal spille sig i turneringsform simpelthen. Perez Alfonso fik en lang, alvorlig skade i forrige sæson og skulle så gøre comeback i denne sæson, hvor med den allerførste kamp, som TV2 sendte, da Real Madrid spillede i Sevilla, men blev skadet, da der blev begået straffespark mod ham. Det straffespark, som Michael Laudrup misbrugte, og siden har han været ude for kun spillet 20 minutter mod Tenerife. Nu er han tilbage igen. Nummer 8 hos Real Madrid, Alfonso. Jami har det svært. Nando. Redondo. Og Luis Enrique. Ulrik Petersen. Og så lukker de spillet, det var alle tre ind mod midten. Frontløberne hos OB, men chancen opstår måske der, den kommer! Til Carsten Hemmingsen. En stor mulighed for Fynboerne. Godt målmandsspil, må vi til gengæld sige, af Canyesadas. Men netop som det som et lukket udspillet, da bolden skulle føres frem af Ulrik Petersen, så opstod chancen altså meget pludseligt derinde bagved på en fagleaflevering fra Kike. Carsten Hemmingsen kommer ind i billedet der, men så sandelig også Canyesadas. Nu har han altså haft 2 muligheder, Hemmingsen. Og de 2 eneste regulære OB har haft i denne kamp. Fortsat 0-0. Og vi er 9 minutter henne i anden halvleg. Ja, han får chancen, fordi han tager en enorm tur nede bagfra, uden bold. Forsøger, tager chancen, forlader Michael Laudrup, i hvert fald området omkring Michael Laudrup. Og det synes jeg, vi mangler overskud, især kraftoverskud fra nogle af spillerne til at komme med op og støtte, når muligheden er der. Og det er slet ikke til at tænke på, hvis OB skulle komme foran 1-0. Hvad der ville ske med Real Madrids hold. Om usikkerheden ville smyge sig ind, og en vild satsning måske kunne. Der er Hemmingsen igen, og Charmy. Der er så lidt, der skal til. En chance. Og straks ser man på banen med det samme, at OB'erne tror mere på det. Laudrup sendt til tælling yderst i billedet. Han er blevet lige udenfor, og derfor bolden og sendt udenfor. Det er Carsten Hemmingsen, der er derhen. Sidder de på næsryggen. Det er kamp med Johnny Hansen og Hemmingsen. Det er Hemmingsens albue, han får på næseryggen, Michael Laudrup. Laudrup. Martin Vasquez.
Martin Vazquez. Og det er Schönberg, der tager en tur på venstrekanten. Charmy over fra Alcorta og hjørnespark til OB. Michael Schönberg, der scorede til 1-0 mod Real Madrid i Odense, og det bliver sendt ned af Nando. Milvang og Ulrik Petersen ude ved hjørnesparket. Og det var netop statistikken i hjørnespark, vi så med 0-0 på scoringstavlen. Offside på Johnny Hansen. Valdano går klar til udskiftning hos Real Madrid. På bænken har de Chendo, Sandro, Milja og Dubrovski. Amavisca. Luis Henrik over for Nedergaard. Amavisca igen. Og der kommer Johnny Hansen. Laudrup. Redondo er bolderåberen. Luis Henrik. Amavisca. Og det er Lars Høgh. Og dobbelt udskiftning. Gør de klar til uden for billedet. Real Madrid. Og det er Butragueño, der skal ud, og det synes jeg ikke, der er noget overraskende i. Bortset fra, at han er udnævnt som anfører i kampen her, men det har altså absolut ingen betydning. Butragueño ud, jeg synes ikke, han har vist den giftighed, man har set fra hans side gennem årene. Han virker faktisk noget udbrændt, synes jeg, ikke så meget med i spillet. Og ind i stedet for Butragueño kommer nummer 14 Sandro, og samtidig går også Alfonso ud, og ind kommer Slovakken Peter Dubrovski med nummer 16. Men de mangler en decideret skarpretter, som for eksempel Zamorano, kan man godt mærke Real Madrid. Ja, så synes jeg, at OB gør det bedre i anden halvleg. Jeg synes, de har bedre fat i forsvaret, og så får de også nogle flere folk med frem, når de erobrer bolden med frem og støtter angriberne. Men det er altså også to forskellige udgangspunkter, de to hold har for at spille den her kamp. Real Madrid behøver strengt taget ikke at vinde. Det vil de meget gerne for tilskuerne. Amavisca
Men alligevel holder Real Madrid også rigelige folk med tilbage. De behøver sikkert risikere for meget, mens OB jo skal både passe på bagud og have nogle folk med frem og få afsluttet. Og trængselstider for fynboerne her, hvor vi har rundet det første kvarter. Redondo. Lavt op igen. Og det er ellers noget, der ligner meget nogle af de situationer, vi også har set ham i før, hvor han så smider den, følger den ind i det lange hjørne. Lars Høgh var til gengæld ved fjerneste stolpe, havde set det, kender Michael Laudrup. Han spiller en god 1-2, og det her med Amaviska kommer væk igen bag om Johnny Hansen og det lange hjørne. Men altså stadigvæk 0-0. Men det er en nydelse at se det tempo-skift, der sker i den her situation. Michael tager 3 hurtige skridt op i fart og spiller 1-2 aflevering og hurtig afslutning. Jes Torup er gået ud hos OB, og ind er kommet Jesper Hjort. Knægten, 20-årig knægt, der scorede til 2-2 i det første opgør i Odense. Et herligt mål fra Jesper Hjorts side. Carsten Hemmingsen og masser plads over hos Sten Nedergaard. Ind og udfordrer, og de andre skal nu komme i bevægelse ind på midten. Ulrik Petersen. Og frispark til Schönberg, og det er igen Kigge derude med riven. Ja, den er faktisk til et gult kort, for han har ikke en skygge af chance for at nå bolden. Det er Schönberg og Carsten Hemmingsen. Hemmingsen til venstre. Og det bliver Schönberg, og det bliver Hemmingsen. Og det bliver Real Madrid kontra Amaviska. Et fornuftigt forsvarsspil hos OB. Det er Charme over for Luis Henrik. Og det er rigtig Charme, den der. Det er godt træk, han får taget sig. Det er faktisk elegant træk af Charme ind foran Luis Henrik, så han faktisk kan invitere til et straffespark. Ja, han har også godt fat i ham. Og ude på sidelinjen øverst i billedet, så kunne man måske lige fornemme Kim Brink helt fremme ved sidelinjen for at dirigere sine folk længere frem på banen. De skal endnu længere frem, mener han. Der skal satses elegant lavt op der. Og hvad med den aflevering? Og men vi skal... Og nogle smutture tæt på et fynsk selvmål. Men den sprang også mærkeligt bolden. Der er jo utrolig hop dernede i feltet. Kunne være, der er brosten dernede. Sando. Laudrup. Der er utrolig mange lækre detaljer af det. Kom jo selvfølgelig altid, når man lige finder på at kommentere dem. Jesper Hjort. Carsten Hemmingsen. Det er godt spil, det er Sten Nedergaard der. Og så skal der smide den, Sten Nedergaard. Det er Martin Vasquez.
Det er lidt synd, fordi flere gange kom godt ud over fløjene her i anden halvleg, og som regel så ligger bolden altså dårligt. De smider den dårligt ind over OB'erne. Det er lidt synd, for den her gang var de faktisk med fem mand med fremme og lå at vente ind i feltet. Åbning og frit spil for Laudrup. I Madrids venstre side. Laudrup over for Nedergaard. Han har altså været rimelig god til Nedergaard til at læse Michael Laudrups ting bedre end de andre fynboer. Og så er de 3 mod 2 faktisk. Charmy og 4 mod 4 i situationen her. Men så går der til gengæld også lidt febrillet i det hele. Ja, der mangler lidt rutine, når pladsen er der, og chancen for kontraløb er der. Der synes jeg, der mangler lidt ro, lidt overblik. Vi er også inde i en periode, der er meget turbulent i øjeblikket, fordi OB'erne satser virkelig, når de endelig har bolden. Det er ligesom om, der skal ske et eller andet nu her for dem, inden de formentlig hiver stikket ud. Duborski. Redondo, også elegant. Laudrup. Luis Henrik, den nye anfører efter Butaginho er gået ud. Og Nedergaard er udspillet i 2 omgange endda. Samaviska. For den Nedergaard. Jeg håber ikke, han lider for meget svimmelhedsanfald. Redondo. Og droppespark, tror jeg. Men de siger indtil om og siger, nej, han gør ikke. Han siger fortsæt. Hvordan man så end siger det på italiensk. Men i hvert fald, OB'erne på bolden i en kontramulighed. Milvan. Charmy over Fernando. Alfons Charmy. Offside er der inde på Ulrik Petersen. Og igen landspillet fortsætter Martin Vasquez. Ikke helt til at se på den langsomme gengivelse. Så hvad med det over, at Maviska, og han er vinket offside igen. Men det er da også lige meget, for det er han tager den, der var. Det er utroligt. Griben har forladt banen på Butaginho, men Høen er så sandelig flyvende. Og han her i billedet er ikke populær. Offside bliver der markeret i situationen her. Den kan vi diskutere. Michael Schönberg og Martin Vasquez. Alfons Charmy. Han var slet ikke klar over, tror jeg. Han havde faktisk 4-5 meter på begge sider. Charmy. Ja, men nu har vi en åben fodboldkamp, hvor man giver hinanden lidt mere plads. Sandro. Luis Henrik. Så kommer Sandro igen. Og godt, der kom langt tog for Johnny Hansen der. Laudrup. Sandro. Og Laudrup bag om Johnny Hansen. Stadigvæk Laudrup. Lars Høgh lige ved at komme for langt ud, men han er til gengæld så vidunderligt hurtigt i sin opfattelse. Spillet 26 minutter af anden halvleg. Jesper Hjort. Og muligheden er der. Ulrik Petersen, og den er der. OB foran med 1-0. En fremragende kontraslå der, og pludselig så står de som stenstøtter nede i det madrilenske forsvar. Målscorer Ulrik Petersen. Flot forarbejde af Jesper Hjort, og totalt udspillet Real Madrid-forsvar. Bolden bærer Malcorta. Det er Ulrik Petersen, og det er meget køligt at beherske af en 20-årig gut over Canizares. 1-0 til OB. Og så fik vi, hvad vi snakkede om. Det bliver faktisk ikke det her. Det kan det hurtigt blive i hvert fald. Og det har givet en kanonindsprøjtning vitaminmæssigt hos OB'erne. Ingen tvivl om det.
Det er også som om det har hjulpet, at de har sagt, nu er der ikke så meget andet at gøre, end at vi skal frem over isen. De har været bedre i anden halvleg, de har haft flere folk med fremme. Og hvis jeg var været med dødspiller nu, så ville jeg nok være lidt rystet. Han er i hvert fald, tror jeg, helt givet målmand Canizares. Og de har fået nyt brændstof på. Schönberg og Milvang, den har jo været ud over sidelinjen ifølge den italienske linjevogter. Der er jo god tid. Ja, 17 minutter. 2-0 vil altså bringe OB videre. Altså, har man faktisk ikke tænkt på, men det ved dem. Til forårets kvartfinaler. Og det vil sende chokbølger igennem den internationale fodboldverden. Og i allerhøjeste grad her i Madrid. Sando. Redondo. Luis Henrik. Duborski. Og hjørnespark. Resulterer det i. Men det man så kan have på fornemmeren, det er, at de måske kommer tættere og tættere på en eller anden kendelse, som dommer Stafoggia der vil give dem med madrilenerne. De læner sig og spiller på det i øjeblikket. Denne her for eksempel er jo en klar film fra Duborskis side. Men vi ved, hvordan det meget tit kan foregå. Kamaviska. Over for Johnny Hansen. Sando. Og så Lars Høgh. Kigge. Sando. Laudrup. Kamaviska. Han kan ikke rigtig komme tættere ind mellem Detlevsen og Michael Hemmingsen. Og de gør det egentlig ganske godt forsvarsmæssigt ved bare simpelthen at lukke hullet og dreje nøglen om og sige, du bliver udenfor, kammerat. Prøv at se. Det foregår helt reglementeret, det der. Sando. Og de mangler dybde helt afgjort i deres spil, Real Madrid. Et kvarter resterer der. Duborski brokker sig. Og det er som om OB'erne får flere og flere kræfter. Jeg skulle lige til at sige det, fordi også flere og flere spillere. Det gør de selvfølgelig ikke, men de skifter en af dem ud og en anden ind. Ud skal Sten Nedergaard. Og herfra, hvor jeg står, hvor de vil sige, hvor jeg sidder, der kan jeg se, at det er Morten Bisgaard, den løbestærke Morten Bisgaard, der skal på banen. Med nummer 13, altså Morten Bisgaard. Dejligt meget plads derude. Jesper Hjort, Ulrik Petersen og Charme ligger inde i feltet. Johnny Hansen også.
og Martin Vaskes overfor Schönberg, der laver frispark. 13 minutter resterer der. Laudrup overfor Morten Bisgaard. Sandro Redondo. Og igen har de fået lukket godt af, stillet sig rigtigt i OB-forsvaret. Der bliver overhovedet ingen dybde i Real Madrid-spil. Amaviska. Og så kommer Kigge der sammen med Lars Høgh. Og igen eminent målvandsspil fra Høgh. Det er godt set. Luis Enrique, Laudrup, Sandro den direkte vej. Hvem bremser ham? Ingen gør det. Her OB. Det gør Lars Høgh. Det gør han da. Det er verdens klasse spil for Lars Høgh, det vi ser i dag. Det er lidt tyndt i forsvarsmæssigt. Han får lov at spacere hele vejen, Sandro, uden der er nogen, der overhovedet går ind og hilser på ham. Og så er Høgh, der med Låns lange arm til gengæld. Godt Lars Høgh. Der står Hemmingsen, tror jeg det var, foran Høgh. Det er helt utroligt ved den mand. Ja, kan de blive ved med at fange de angreb op, og så en enkelt mere. Martin Vaskes. Alfonso inviterer, Amaviska inviterer. Og han tøver til gengæld Martin Vaskes. Det er et Real Madrid-hold, der er og bør være rystet helt givet. Der kommer Carsten Detlefsen og tager udfordringen op med Redondo. Detlefsen ind i feltet. Ingenting. Og så er det, de ikke må lade sig dupere nu, eller stille og ærger sig, som vi så det i Odense. De må tilbage igen og markere, hvis de har flere kræfter, OB'erne. For ellers så får vi den kontra, som er i gang her, Martin Vaskes. Og noget Sløse, synes jeg nok, de tager på det med balenerne. Men vi så det specielt, da de kommer foran 2-1 i Odense, at OB'erne står for længe og tænker over en enkelt episode, er også over den, og så pludselig så har de altså slået kontraren og fået lagt låg på i den anden ende med et mål. Laudrup, elegant dribling igen fra Laudrup, og frispark foran. Det er Carsten Hemmingsen, der får advarsel. Det skal han ikke brokse over. Synes jeg heller ikke. Det gør man i situationen her, hvor der resterer 9 minutter, og OB'erne er så tæt på en triumf. Der mangler et mål, og alt kan faktisk opstå lige i øjeblikket. Sådan har man en fornemmelse af, synes jeg i hvert fald. De holder på, hvad de har. OB-forsvarerne overfor frisparksbolden fra Dubovski bliver det. Ja. Ser ud som om den er ved siden af kassen. Og han tager ingen chance at højne. Den er lige snær på stolpen. Laudrup. Og det er ikke nogen andre end hvem ellers. Men man sidder næsten med følelse af, at det kan ikke gå galt, fordi alt hvad de har smidt mod OB's mål, det perlede af. Også med lidt held ind imellem. Laudrup. Og trængslet bliver der nu inde på midten. Med afleveringen fra Tønd til Amaviska.
Michael Schönberg. Ja, han vil godt have uddelt et kort, Martin Vaskes, så jeg tror også, han får overtalt dommer. Der skal ikke meget overtagelse til. Han får gul kort, og det er helt okay. Michael Schönberg, tredje OB-advarsel. I denne ubarmhjertige indsats fra Fynboerne, og den er meget klar, den der. Og han slet ikke ned, han er en lille runde. Michael Schönberg. Martin Vaskes, Redondo. Det var et meget godt udtryk for, hvordan billedet er lige i øjeblikket, hvordan det ser ud i øjeblikket. En utrolig fight fra UB'ernes side. Frispark laver Jesper Hjort. Ja, det har givet noget vægt at få ham ind. Hemmingsen tilbage til Høen. Biskov. Og frispark begået af Carsten Hemmingsen. Og resterer 6 minutter. 1-0 til OB, men det er altså Real Madrid, der er med benet i kvartfinalen, som det ser ud nu. Sandro Laudrup. Og igen en eksplosion, der er ryddet op, men til gengæld trækket for langt. Ryddet op, mener jeg, med 2 OB'er altså, men en endelse for langt fra Michael Laudrup. Jesper Hjort. Luis Henrik. Og det er altså uanset hvilket slutresultat der kommer ud af det her, guld værd for OB at have haft deres unge spillere ude i sådan en kamp her, hvor de kan samle så meget erfaring, som de ellers er om at få i Superligaen. Ja, der er blevet om hjørnespark på den, og det må være fordi, at dommeren mener, at Kikkes tværaflevering rammer Schönberg på foden, for det er ikke Lars Høgh i hvert fald. Den rammer det op på bag, altså på bagstiveren. Redondo. Martin Vaskes. Og frispark. Obstruction. Martin Vaskes. Kike og igen Martin Vaskes. Redondo. Amaviska. Og er der mange folk inde på midten. Alt for mange af de hvide. Charmi. Ulrik Petersen. Og så kommer Jens Melvang inden. Martin Vaskes får ryddet op for madrilenerne, der resterer 3 minutter af en chat. Og altså fortsat 1-0 på det mål, som Ulrik Petersen lavede. Godt og vel et kvarter før tid. Og samlede altså 3-3 mellem Real Madrid og OB, men madrilenerne lavede altså 3 mål på udebane, og det tæller godt. Det skipper i kassen.
Sando. Småspil bliver det. De har pakket sig derinde. OB'erne. Luis Henrik. Sando igen. Amaviska. Luis Henrik. Og Lars Høgh. Og jeg ved godt, vi kan ikke bruge det til ret meget, Preben, men man kan sidde af os over det sidste minutsmål, som Michael får lavet i Odense til 3-2. Det er altså en væsentlig diff. 2-2 og 2-3, når man går til en returkamp. Ja, nu er det svært at sammenligne, så har udgangspunktet også været et andet her i Madrid. Så det er svært, men hvor er det flot, at de kan, også med et held, det må vi sige. De har haft det held, som man skal have, og alle hold skal have her i Madrid. Det held har været der, og så har de udnyttet en af chancerne, en af de få chancer, de har haft. OB. Dubovski. Sandro og Lars Høgh. Og så har han taget det, ikke? Han har taget alt, hvad de har smidt på ham. Det er simpelthen en fornøjelse at se. Målmand spiller meget, meget høj klasse. Der er sådan lidt julemand over det her. Ned igennem skorstenen, og så fik vi... Altså, så var han så flink. At han simpelthen har uddelt pragtpræstationer på stribe. Lars Høgh. Amaviska med Carsten Detlefsen. Og han er alene deroppe, Amaviska. Nu kommer de. Det var Laudrup der, og der lå en Dubovski længst væk. Og 1 minut, siger stopuret, som vi har her foran os. At de cifre der er altså desværre ikke nok til at sende OB videre, men de fortæller, de er præntet, de er tatoveret ind som en meget, meget stor præstation. Og i Europacup-sammenhæng en af de absolut allerstørste for dansk klubfodbold. Laudrup, og Amaviska kommer indenom og er klart offside. Om 15 sekunder er de 45 minutter gået. For vores skyld, for OB's skyld, man nu godt lægge 5-10 minutter til. Dommer Staffordja. Men gør det næppe, der har ikke været de store afbrydelser. Ulrik Petersen målscoren derovre og indkast. Og der skal kastes alle mand frem i slutfasen her. Ingen diskussion om det for OB'erne. Det bliver langt indkast fra Michael Schönberg. Johnny Hansen kommer med ind i feltet. Hemmingsen er derinde. Og nu er de fleste madriliner også inde i selve feltet for at få ryddet op. Muligheden der. Og det er igen, vi spiller på lidt tilfældigheder, som kan afgøre det hele. Og gjorde det desværre ikke. Dubovski. Sandro. Overfor Michael Hemmingsen. Fortsæt. Martin Vaskes kommer, og afleveringen bliver for fint til ham. Og OB'erne i sidste mulighed. Kigge. Og det er Dondo. Kigge igen. På spaceretur. Kigge. Og det er Lars Høgh. Og så er et langt udspark, Lars Høgh. Der er gået 1 minut over. Michael Schönberg. Stadigvæk Michael Schönberg. Og så skal den ind i feltet, og det kommer den der. Jesper Johnsen er muligheden igen. Ja! OB er videre. Tror godt, jeg kan se Morten Bisgaard har der frihed. 1,5 minutter over tiden for Morten Bisgaard. Og 2-0 til OB. Det er fuldstændig utroligt det her. OB på 2-0. Det er hammerende vanvittigt. Der gør der 50.000 spanier rundt her, tager sig to ude på tilskuerpladserne, og vi kan dog op på luft for vores glæde over det her. Vi har set fremragende af fynboerne. 1 minut og 30 sekunder over tiden. Morten Bisgaard, mine damer og herrer. Og slutfløjtet har lyttet fra Staffordja, den italienske dommer. Valdano kan godt skynde sig ned og gemme sig
ned i katakomberne under Bernabeu. Puderne flyver ud over for tilskuerpladserne, Preben. Det er helt uforståeligt. Ja, det er fantastisk. Det er helt utroligt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg tror ikke på det, fordi OB var spillet ned i store dele af kampen. Men i anden halvleg, der kom de længere frem på banen. Der satsede de noget mere, og så har de hælet os. Og det er lige meget